Hej derude, jeg vil gerne lige starte med at sige, at jeg har nogle fantastisk gode venner. Og en fantastisk forlovet. Og jeg ved godt, jeg har lavet et indslag før om mobning og sådan noget, men efter jeg har fået min forlovede, så er der ikke sådan rigtig nogen, der tør mobbe mig og sådan. Fordi jeg stoler på ham og fortæller ham altid, hvis der skal være et eller andet. Jeg synes bare, I skal vide, at hvis man gerne vil af med et problem, så bliver man også nødt til at finde nogen, man stoler ved og fortælle dem, at man har et problem. Det kan godt være, det ikke er så fedt at fortælle, men du får mere ud af det, hvis du fortæller en, du holder rigtig meget af dit problem, fordi det skal det menneske hjælpe dig. Jeg vil bare sige, at jeg er rigtig glad for, at mine venner fra Jylland, omkring Hvidebæk og Esbjerg og ja, hvor du nu ellers ligger henne, jeg lige rødder derovre. Jeg er rigtig glad for, at I støtter mig og er der for mig. Og endnu en gang tak til dig, min forlovede. Jeg holder rigtig, rigtig meget af jer, og I skal vide, at I har hjulpet mig til at ikke blive mobbet, og hjulpet mig til, at jeg ikke kom så langt ud, jeg ikke ville være med. I dag der har jeg fået en fucking pæst af det, som jeg også pæst bange for, men med tanker om vennerne og kæresten. I baghovedet kunne jeg klare det uden noget, hvad det gjorde. Men havde jeg ikke haft nogen af jer, så tror jeg ikke, jeg ville have kunne overleve tanken om det. Men alle støttede mig, så jeg vil bare sige tak.